cheesy. Nogle gange så er du bare mere klar, end hvad godt er. Det ved du godt, ikke? Jo, det har det ligesom erfaret. Det er sådan gået lidt op for dig efterhånden. Lekser. Hvad så? Skal den være med ekstra ost? Nej, bare rigtigt. Det er fint. Det er nok i forvejen, det er det. Det er sygt. Cheeseburger, det tror jeg ikke. Så må jeg også gå over til at sige, hvad så? Skal du have klemt noget ind mellem ostepuderne? Ej, nu lader du være, det gør. Nu går du væk. Det er værre. Jeg går ud og hænger mig selv om lidt. Så det er hyggeligt at kende dig, det. Jeg kan godt forstå, at du... Jeg kan ikke holde mig selv ud længere. Det er ligesom nået til et niveau, hvor jeg bare føler, at det her det er en ren forbrydelse imod menneskeheden. Ja. Hey. Det forstår mig jo slet ikke. Fucking ulækkert, mand, det er. Nej. Kommer bare flyvende ud. Hvad så? Dick cheese. Slask. Der lægger du dig. Tak for det. Ja. Se. Det er nice. Hold kæft, hvor var det ulækkert, det var. Det var helt sindssygt. Det var jo dig, der startede det. Det var det jo faktisk ikke. Jo. Det var dig, der startede med dit ostehætte. Det er så ligesom bare... Det var fordi, jeg tabte det. Det var dig, der vendte og drejede det. Det var jo ikke mig. Jamen, det er da dig, der sidder og snakker om at have ost mellem benene og alt muligt lort. Du er bare jaloux. Hold nu op. Så er jeg ikke helt alligevel. Hold det op. Synes jeg. Arla savner dig. Here, kitty. Nej. Det er det klamt. Og det bliver ved. Hvis du ikke har opdaget det, så bliver mit hoved på den der måde. Når du først er startet, så er det ligesom bare sådan en rullesten, der bare... Går der bare rulle lidt ind, altså. Det er et kontinuerligt helvede. Du stopper bare ikke igen. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nej, det... Og ved du hvad, det er jeg sådan set ret så ligeglad med. Ja, men det er super. For helvede! Så kan vi dele vores østlige med hinanden. Altså, det er dig, der har gjort den langt ud. Det er ikke mig. I didn't do that. Prøv at høre, hvis det her det fortsætter, så er der i hvert fald et eller andet, der kommer til at hænge en lang ud. Det er det for. Dine løg kan ikke hænge, det gør de i forvejen. Ved du hvad? Jeg kan kraftedeme mig love dig for, at de kan jo komme til både at dingle og sviske frem og tilbage i allerbedste ostestil, hvis det her det skal blive ved. Så er det ikke kun Arla, du skal have fat i, så er der sgu flere små leverandører, du skal have fat i. Du har godt hørt om det der cheese dippers koncept, ikke? Det er lidt det samme, vi er over i nu. Det er ikke rart. Jeg har ondt af Mathias nu. Ja, det forstår jeg godt. Det forstår jeg også godt selv. Du kan også bare lege med ostefingre. På den måde. Det har du ikke lyst til at vide. Hvis du kan huske dem. Prøv lige at røre lidt ved mig. Nej. Skal jeg få lov til at lade være? Nej. Cheese fingers. Mm. That is so cheesy. Nu kommer jeg til at tænke på ostesangen på Skatteøen. Det bliver bare ikke bedre. Nej, det gør det faktisk ikke. Ben lange ostede løg, der bare dingler i takt med sangen. Ej, men altså, prøv at forestille dig, han har boet på en øde ø i flere år. Og det eneste, han egentlig har lyst til, ost. Manden er jo syg. Han burde jo have akkumuleret en ganske anselig del efterhånden. Hvis man går ud på dine koncepter. Du kan jo godt gå i bad derude på den ø, tænker jeg. Ja, han det. Altså, der er jo vand rundt om øen. Men gør han? Det ved jeg ikke, om han er så slæg, skal han ikke gøre. Jeg synes, han er ulækker. Jeg ved det ikke, altså, det er jo, han er bare gammel og usunderet. Der kan godt lide ost. Lad nu være med at skyde på mig. Det er fucking sindssygt. Du skal ikke blive sindssyg af det, det er jo spillets regler. Altså snakker vi stadig om ostespillet, eller? Nej, vi snakker om det her. Altså, jeg går ikke ud fra, at der er nogen, der skyder på dig med ost. Ikke lige nu i hvert fald, fordi så vil jeg gerne... Har du ikke været med til nogle af mine familiefester, kan jeg godt høre? Jeg ønsker det heller ikke så. Nej. To be honest, så...
så vild med ost er jeg heller ikke. Nej. Nej. Altså. Making the best of a completely shitty situation. Ost Det kan man ikke. De kalder ham ikke Osteregn ude i byen mere, de kalder ham for Arla. Men så lækkert dog. Det er bare ulækkert. Det kan jeg ikke lide. Ja, nogle gange, men... Jeg ved ikke, jeg tror ikke, jeg har ret meget væske tilbage i kroppen efter den her omgang. Af både den ene og den anden grund. Du ved godt, du skal da være med at være så klar. Ja. Det kan godt være, at Arla de kommer om ikke så længe, men du behøver ikke at producere allerede. Nu var jeg lige så godt i gang, ikke? Jamen, det tænkte jeg nok, men altså, der er ikke ret så. Nej, Nej, okay. det er det faktisk. Nej. Hvad er nu værd, mand? Men hvad? Det er østingen og ikke. Jamen, det er en æde, der prøver at knive knife mig, det er jeg ikke lige interesseret i. Jeg er blevet skudt i hovedet. Ja, det. Det var sgu lidt underligt. Jeg har vist ikke rigtig nogen mere, jeg tænker sådan lidt sådan. Det gik faktisk lidt skidt, det her. Ja. Det var fordi, du var travlt med at sidde og grine og lege samtidig. Det er sgu da fordi, du snakker om alt det ost. Lige meget. Kopper ned. Næsten skal du friskes op en gang imellem. Nej. Fuck. Og så siger du, at jeg er klar. Jesus. Almighty Jesus, our great lord. Stop lige, jeg skal lige have noget vand for helvede. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke, mand. Det er over det hele. Jeg kræfter med ost ud over det hele, mand. Ja, for helvede, det sidder fast på tøjet, mand. Pixie for helvede. Pixie for helvede, lad være med at rulle dig i det. Kæft, hvor er det ulækkert, det der, mand. Ej, jeg magter det ikke. Pixie for helvede. For helvede, Pixie. Se, nu ruller hun sig. Se, hun dækker sin fise. Ja, det kunne jeg fandme også gøre, hvis der bare var sådan en helt højt belagt smørbrød og lavkage der. Ej, jeg vil ikke være med mere. Jeg er færdig med det bullshit. Det var dig selv, der startede. Det var dig selv, der kørte den så langt ud. Nej. Nej. Husk. Nej. Jeg prøver at lade være. Tak som byder, men jeg har spist. Nej, jeg er snart til flere skide. Ja, det... Det gør jeg. Jamen, det... Jeg behøver ikke. Jeg Jeg er færdig med ost. Men osten er sgu ikke færdig med dig. Kitty. Jeg er ked af, så slår jeg op med osten. Ja. Du var ikke babyosten overhovedet. Overhovedet ikke. Men kan jeg slå op alligevel og få den til at gå væk? Nej, det tror jeg ikke, den hænger lidt fast. Ja, det er klistret, ikke? Altså, det vidste jeg kan Altså, ikke lidt. forsøge. Ja. Ikke? Altså. Prøv at fjerne den med lidt kiks eller et eller andet. Du skal bare tage den frem og dyppe den helt stille og roligt. Det kan vel skrave sig af. Spise her med hjem. Nej, nu stopper du fandme, du gør. Hold nu kæft, det er ulækkert. Ej. Jeg hader mit liv. Det gider ikke mere. Den store bog ost. Jamen, så stod der jo stille. Så lad der være, mand. En skål til. Jeg får stress, at det går mand. Du er bare jaloux. Og så alligevel den. Au, jeg døde vist. Au, for det. Får man den bare lige i face. Hvor fanden er det? Og hvad man donerer? Ja.
Du er farvet. Ikke? Kom herover, så skal jeg fandme en camembert i en grisegave. Fandme camembert. Men jeg kan slet ikke fokusere på noget som helst. Det er bare sådan, at jeg får hele tiden bare billeder i hovedet, og så er det bare sådan... Here, cheesy, cheesy, cheesy. Oste, oste, oste. Au, for helvede. Hey. Amen. Så i stedet for tandsmør, så er det sådan en tandost. Mm. Ej, hvor er det klamt egentlig. Det er en af dem med creme i. Nej. Sådan en lille brækkert. Creme eller creme. Hvorfor tror du kan købe en cremet ost og en ikke cremet? Jamen, jeg forestiller mig sådan en, der bare ligger og sveder nede i trusen. Det er ikke særlig rart. Altså, det er jo... Du kan jo købe en brie, der er ekstra cremet. Ja. Så kan du selv vende og dreje den ind i dit hoved. Farver. Det er så hyggeligt. Au, for satan. Ja. Hvad helvede laver han? Nu ringer min telefon. 2 sekunder. Ja? Ja? Hello? Ned til Sjælland? Siger du ned til Sjælland? Nå, jeg synes du sagde Sjælland. Undskyld. Jeg tænkte, hvad fanden ævler du om? Så, men... Ja. Ja. Det skal jeg nok lige om lidt, så. Okay. Men jeg skriver lige om lidt, og så må du lige skrive, hvornår jeg er her. Okay. Hej. Det er mærke til det der crazy af 7 kills, jeg lige fik i stregen. Nej, jeg havde ligesom en telefon, der ringede. Det var nok en af de bedre griner, jeg har haft i lang tid, det der. Det var det griner. Og ved du hvad, halvdelen af det er blevet optaget. Er det det? Seriøst? Det kommer på den YouTube. Så må du lige give mig et link til det. Det skal jeg nok